Det liv, du har i dag, er højst sandsynligt ikke det liv, som du inderst inde gerne vil leve. Du kunne sikkert godt tænke dig et liv med mere taknemmelighed, mere kærlighed, mere omsorg, men vigtigst af alt, flere ægte og gode relationer. Jeg kan få dig til at leve præcis det liv, som du inderst inde altid har gået og drømt om. Jeg har mange års erfaring i angst, stress, depression, overtænkning og negative overbevisninger. Udover det, så er jeg tidligere ludoman. Jeg har været dybt afhængig af stoffer, alkohol, rygning og ja, gambling. Så hvis du sidder derude lige nu og tænker, jeg har brug for en, der kan få mig hen præcis, hvor jeg gerne vil, så er jeg lige her. Men lige så vel som at du kan have forventninger til mig, så har jeg også forventninger til dig. Jeg forventer, at hvis du og jeg, vi bliver et match, så er du klar. Du er 100% klar på en livsforandring. Fordi du skal vide, at der vil komme svære og gode perioder. Selvudvikling er 2 skridt frem og 1 tilbage. Hvis du kan sige ja til det, så glæder jeg mig rigtig meget til, at du og jeg, vi skal på rejse sammen.